Chirurg for Uholst. Hej, nu vil jeg godt vise jer rundt på idrætshal. Og nu vil vi vise jer hjemmelokalet. Vise jer kantine. Nu vil jeg vise jer gangene. Julius, hvordan har du det på skolen? Jeg har det rimelig godt. Jeg vil vise jer rundt på biblioteket. Vi har alle mulige forskellige bøger. Vi er lige fra billedbøger til liksbøger og til ungdomsbøger. Vi har også nogle engelske bøger. Og vi har også ungdomsbøger. Vi har masser af gode bøger til ungdom. Der kan man sidde og gøre sig klar til en eksamen. Eller hvis man nu skal lære en opgave. Liksbøgerne. Hvis man er heroppe, så er man til liks 8 og 17 og alt muligt. De er rigtig gode til de små børn. Der er for det første nogle skønne elever. Og der er nogle dejlige kollegaer, og vi har det hyggeligt sammen. Jeg kan godt lide at arbejde her, fordi at, der er nogle udfordringer på de gode og de dårlige. Hvad synes du om at arbejde her, hvorfor? Jeg synes, det er et rigtig, rigtig fedt sted at arbejde, fordi der er rigtig mange gode kollegaer og sjove elever, så man kan virkelig udvikle sig selv. Det synes jeg er rigtig, rigtig fedt. Kan jeg anbefale den her skole?